Undskyld, det rystede. Ej, goddag. Velkommen til min wager nummer 1. Jeg skal spille mod Tobias. Hvis jeg taber, så skal jeg ikke med Schülle. Kald ham hvad I vil. Til 7,7k og Sturridge til 4,5k. Det er sammenlagt værdi på cirka 14k. Fuck 13k eller hvad fuck. Undskyld, fuck snakker jeg om. Det var ikke det, men cirka en 11-12k. Det er også lige meget. Jeg tror nemlig Sturridge, han er steget lidt. Så jeg tror, de er ved at komme op på 15k. Men det er helt i orden, fordi jeg kan vinde Cavani og Lucas. Jeg skal spille mod Tobias i dag. Tubs. Hvad fanden hedder den nu? Tubs Gaming. Tubs FIFA Gaming HD. Så vi meget gerne subscribe. Videoen er link nede i kommentaren. I så lige det hold, jeg vil spille med. Nu starter vi, og I kommer til at kunne se nogle højdepunkter efter, her lige om snart. Jeg vil ikke optage det hele kampen, men I kommer til at se nogle højdepunkter. Og det er jo det vigtigste. I får lige lov til at se det her med, som en del af videoen. Så må I godt komme i gang, Tobias. Tak. Så tager vi den her. West Ham United til ej dig. Ej, sjovt. Så går vi i gang. I ser højdepunkter lige om 1 sekund, 2 sekunder, 3 sekunder. Jeps. 2 sekunder. That goal, motherfucker. Det skal altså ikke hjælpes, Tobias. Nå ja, det glemte vi. Hej. Golasso. Så er der goal again, motherfucker. Tag det roligt, Tobe. Der er kasse. Der er kassebasse. Nej, det kunne du ikke altså gå på. Tobeboy, er der røvfulde? Oh, that fucking girl, motherfucker. Fucking saksemor. Fucking din saksekasse. Ja, fuck, det er vildt lavet, det der møsse. Så vent lidt, du er på video. Så har vi målscorerne. Aguero. Det var Luis Sturridge nemmere. Aguero, han spillede godt, det vil jeg indrømme. Og Thiago Silva fra Falcao fik også et lille målebolle. De var heldige. Og Tobias havde dommeren med sig. Den blev 2-8 til mig. Løffes Gaming HD. Og Tobias tabte. Altså Tubs FIFA Gaming HD. Tak for kampen, Tobias. Og tak for sejren. Og tak for spillerne. Du får dem ikke, Markus. Okay, Tobias. Der har I lige resultatet. Og så I tror det. Jeg snyder. Og der har vi lige den fortjente statistik. Som Tobias havde boldbesiddelse på. Urealistisk vis nok. Sish. Ja, og så skal vi lige have spilleren af Tobias. Og de bliver taget her. De 2 kort, som jeg faktisk ikke kan se. Accepter tilbud, ja. 2 bronzespillere. Nej. Slap af. Cavani og Lucas. Her er vi. Dejligt med 2 nye fra PSG. Okay, det var så alt herfra. Den her wager. Med profit på 15k. Har du noget, du vil sige, Tobias? Ja, I må meget gerne subscribe mig. Mit YouTube-navn er XX Tubs FIFA Gaming HD XX. Så I må meget gerne subscribe. Og der kommer link i beskrivelsen, lige så I ved det igen. Men det var alt herfra.
Vi ses derude. Hej.